Jeg spiller rigtig meget fodbold, og jeg kan lide det. Mine venner spiller det rigtig meget, og jeg kan godt lide det selv. Og jeg er rigtig god til det. Vi spiller tit mur i skolen. Hvis I ikke ved, hvad mur er, så er det sådan... Forestil jer, at der er en mur. Og så har I en bold. Så siger den ene, jeg er nummer 1, så siger den, hvis den ene nu siger, jeg er nummer 1. Hvis den ene nu siger, jeg er nummer 1, så siger den anden, jeg er nummer 2. Så siger den anden, okay, så er jeg nummer 3. Så sparker nummer 1 til bolden en gang hen på muren. Og så sparker nummer 2 til den hen til bolden hen. Og så sparker nummer 3, og så bliver I ved. Og så når der er en, der ikke rammer muren, så går han ud af lejen og venter den til næste runde. Og så den, der sidst dør, vinder så. Og det er så mur. Men vi spiller også rigtig meget fodbold. De store mod de små. Hvis I ikke helt ved, hvem der er de store, hvem der er de små. Jeg går sådan set i 2. klasse, og så har vi 3. klasse med os, og så har vi 1. klasse med os. Og så spiller vi tit mod 4. 5. Og det er enormt sjovt. Og jeg øver mig tit derude. Nu ved I lidt om fodbold. Tak for nu.